Jeg vil gerne fortælle lidt om vores akvarieforsøg, som vi har lavet med 4 forskellige akvarier, hvor vi har set, hvordan algerne og ilten og næringssaltene bliver påvirket af forskellige, efter vi har tilsat forskellige ting til akvariet. Akvarie 1 er vores kontrolforsøg, og det er akvariet er tilsat med noget vand og noget vandpest, som er planten her. Og det her akvarie, det bruger man til at se, hvilke faktorer der spiller ind, når man laver ændringer ved de andre akvarier. Det her akvarie, det er egentlig naturtilstanden, hvor der hverken er tilført gødning eller organisk materiale eller noget andet gift. Og der skulle gerne være en balance mellem iltindholdet, næringssaltene og algerne. Og iltindholdet, det kan godt være sådan veksle lidt med målingerne efter, hvornår de er foretaget, men den ser nogenlunde ud her i forhold til teorien, fordi der er ikke så stor veksling i det. Målingerne de er taget på samme tid hver dag, eller cirka samme tid, og der har næsten altid været, eller der har altid været sol eller noget bestemt lys, så planten kunne lave, eller så algerne kunne lave fotosyntese, og det her, der kan man, vi kan ikke komme ind og se, om der har noget med påvirkning af lys på vores resultater. I vores akvarie 2, der er der tilsat havregryn og mælk, og det er det er tilsat ligesom det hedder organisk materiale, og det er en form for forurening, der hedder primærforurening, og det er egentlig det, der sådan sker mest almindeligt i de ferske vande. Det kan være en tilførsel fra husspildevand, eller fra fødevareindustrien, eller fra landbruget, som f.eks. gylle, som stammer fra markerne. Det her primærforurening, det resulterer i grumset vand eller bundslam, som man også kan se på billedet. Det ser sådan grumset ud og svært at kigge igennem. Men vandet det bliver også sådan mere næringsholdigt, og der kan derfor vokse mange flere alger. Det her havregryn og mælk, det bliver omdannet til nitrat og fosfat, som er næringssalte, og de bliver så frigivet i vandet. Og det her, det resulterer i, at koncentrationen af algerne stiger. Det kan man se her. Næringssaltene bliver tilsat, og algerne begynder så at tage brug af de her næringssalte, og derfor begynder iltindholdet det sænkes, fordi at algerne de har ikke flere næringssalte at tage brug af, og derfor begynder de at dø. Så kommer der nedbrydere og begynder at nedbryde de her alger, og derved så kommer der mange flere næringssalte. Der bliver frigivet en masse næringssalte, som man kan se på den orange her. Og så begynder ilten at stige, fordi at algerne igen kan tage brug af de her næringssalte, der er i vandet. Og derfor stiger den orange med algerne, og det her sker igen og igen efter så længere tid. De her målinger de er forholdsvis gode i forhold til teorien, og de viser sådan tydeligt, hvordan at algerne bliver nedbrudt, og hvordan der bliver frigivet de her næringssalte. I akvarie 3, der er der så tilsat næringssalte, som er nitrat, fosfat, kalium og magnesium. Det er en form for forurening, vi kalder uorganisk forurening. Det skyldes en tilførsel af uorganiske næringssalte, som f.eks. er kunstgødning, vaskepulver og sådan noget der omkring. Man kan se sådan på billedet, at der er dannet et tykt lag, grønt lag, og det her det skyldes, at koncentrationen af næringssalten de er steget meget, og derfor kan algerne vokse rigtig godt. Der er blevet så de her næringssalte er blevet tilsat akvariet, og derfor begynder koncentrationen af algerne at stige, og det samme gør koncentrationen af ilt i vandet, fordi at algerne kan lave en masse fotosyntese. Så begynder næringssaltene at stige eller at falde, og derfor så begynder algerne at dø, fordi der ikke er nogen næringssalte at optage. Så begynder nedbrydning igen at nedbryde algerne, og der sker sådan en stigning igen af næringssaltene. Og det kan man så også se på iltindholdet, at hver gang der er mange alger, så er der også et højt iltindhold, fordi
at algerne bliver ved med at lave fotosyntese. I det sidste akvarie, der er der tilført kobbersulfat, og det er et tungmetal, og det er stærkt miljøgiftigt, og det kan fx også være bly eller kviksølv. De slipper ud i naturen gennem røg, spildevand og affald, og de kan ikke nedbrydes, og derfor slår de så planten ihjel, som man kan se over på billedet. Den er helt grå, og vandet er helt dødt. Og kobbersulfat, det hæmmer algernes enzymprocesser, og derfor dør algerne, og planten dør også. Næringssaltindholdet, det er teoretisk sådan helt konstant, fordi der er ikke nogen, der skal nedbryde nogle alger, og der er heller ikke nogen, der optager det. Og algerne, de falder. Der er simpelthen ikke nogen alger, der er ikke, fordi de kan ikke lave fotosyntese, og derfor dør de. Og iltindholdet er også sådan teoretisk okay i vores målinger, fordi der er ikke så stor veksling, og den lille smule svinger, det betyder ikke så meget.